Så i går, så kom Hassan hjem for sent. Så blev jeg sur. Han skal respektere sin mor. Jeg er den mor, han er. Hej Miriam! Oh my god, hej jeg! Nej, man kan se min mund. Du har den tørklæde på forkert. Ej, jeg prøver sgu da ikke være en perker ligesom dig, vel? Nej, sgu da ikke perker, mand. Du Ej. er da bare udlænding. Fucking racist. Du er sikkert også gift med Hitler og alt muligt. Nej da. Den Hitler der. Med overskæg. Det må man ikke kunne sige. Jeg har også overskæg, men det kan du ikke sige. Den væk. Du skal sætte dit tørklæde rundt i, så kan du godt komme ud af mit hus. Ja, Miriam, du sidder i mit hus lige nu. Du går bare din vej. Jeg betaler husleje. Så i går, så var vi bag en æblekage. Så kom der sådan en flyvende tallerken. Flyvende tallerken. Ja, sådan en flyvende ud forbi mit vindue i går. Sådan en flyvende tallerken, det er sådan en ufo i går. Ja. Yeah. Den Ulla Terkelsen, hun fucking efterligner mig. Nej, men det siger man ikke om Ulla Terkelsen, det der. Det gør man bare ikke. Hun fucking efterligner med de tørklæder, mand. Det er mine tørklæder. Fucking poser, mand. Det skal hun ikke. Du er lidt stille i dag. Jeg har ikke så meget at sige. Det har jeg virkelig. Gå din vej, Britta. Gå din vej. Gå med dig. Britta, hun er gået den vej.